velkommen til, hvordan vi vil gerne vise opbygningen af, hvordan du sætter et telt op. Det telt, vi skal bygge op, det er et af de telt, der er i Isabellas kollektion her i 2017. Det er vores Ambassador Seat. Vi stiller det op med vores lette carbonstænger, men teltet fås både med stålstænger og med megastænger, hvis man ønsker det. Men det første, man gør, når man sætter teltet op, jamen, det er, at vi tager stængerne, som ligger her i en stor bunke, og stængerne ligger her, ligesom hvis du hælder dem ud af kassen. Så det, vi gør først, det er, at vi tager stængerne der, hvor de hører hjemme, og lægger dem frem. Og stængerne, der er monteret med sådan nogle øjer her på toppen her, jamen, det er til udhængen på teltet, så det ligger vi ud foran teltet, for dem skal vi ikke bruge i første omgang. Og så har vi vores små udhængsrør. Det ene er lidt længere end de andre, så det er den til midten, så den ligger vi også der, hvor vi skal bruge, og de to andre ud til siden. Så har vi midterkrydset her, som vi også ligger ud her i midten, hvor vi skal bruge det. Og her er det vigtigt, at den, der skal ind i teltet, jamen, der er gjort klar til vores bagnetkobling, og den anden, der er gjort klar til udhængsrøret. Så vi lægger den ned her, hvor vi skal bruge den. Så har vi E-stængerne, som vi monterer her på midterkrydset med det samme. Så hjælper vi teltet med at give den rette vinkel allerede, når vi stiller teltet op til at starte med. Så har vi hjørnerne, og det man kan se på hjørnet, hvis man er i tvivl om, hvor de skal bruges, jamen så er der et lille L eller et lille R monteret for endeligvis højre og venstre side. Og højre og venstre side, det er, når man står udefra og kigger ind på teltet. Så her står der L, så den skal ligge herovre i venstre side. Og så en god idé, det er, at vi tager lige benet her og lige sætter ned, og så sådan cirka op i øjenhøjde, så har vi sådan en god højde på teltet til at starte med, og lægger dem igen herude i siderne, hvor vi skal bruge dem. Så har vi tagstængerne. Tagstængerne kan kendetegnes ved, at vi har en krog, der skal sætte ind ved campingvognen, og så har vi bagnetkoblingerne på. Der er tre tagstænger til Ambassador Seat'en i den størrelse her, så en til midten og en til hver side. Og så kan man sige, så er vi ellers klar til at stille teltet op. Det, som man kan sige ved Isabellas telt, det er, jamen, at de her plastikhjørner, som her, det er en fast vinkel. Vi har forudbestemt den vinkel for kunden for at tælle, det står bedst muligt, så man har ikke mulighed for at regulere vinkelen. Den er, som den skal være, for at gøre det let for kunden, når de skal stille teltet op. Så kan man sige, når man nu har skinnen på campingvognen, nu har vi så en attrap her, hvor vi viser det på, jamen så har vi vores Aquatex imprænering, som faktisk er sådan en god silikonespray. Den kan man faktisk bruge til lige at sprøjte på skinnen her på, nu kan vi gøre det på attrappen her, men ellers på campingvognen. Det hjælp er super godt som glidemiddel, som gør, at teltet glider endnu lettere i stik, inden når man trækker det i. Så er det måske lidt lettere at sætte i. Og ellers så har vi teltet liggende her, fuldstændig ligesom hvis du tager det ud af posen. Det, som der lige er med teltet her, som vi viser opstilling på her, det er, at vi har taget fronterne ud. Normalt så sætter fronterne i teltet. Dem har vi taget ud her, for at I bedre kan følge med i, hvordan og hvorledes teltet skal sættes op. Men ellers så ruller vi simpelthen teltet ud her. Og så finder vi lige enden på det her. Og så er det så ellers klart, det er lettest, hvis man er to personer, når teltet skal trækkes i skinnen. En til at sidde hernede, og så en til at trække teltet op gennem skinnen. Og så ellers bare i her, og så trækker man så teltet heroppe af. Det er lidt svært på at trappen her, som den lige skiller et par enkelte steder. Det går skinnen på campingvognen jo selvfølgelig ikke, men så ellers en, der sidder hernede og sørger for, at teltet kører i skinnen, og en anden, der trækker det. Så er det den måde, det kører bedst på. Og ellers så kan man lige hjælpe teltet lidt over af efterhånden, så man får det trukket i skinnen. Vi skal lige have lidt tilbage. Sådan. Og så er vi næsten ved at være der. Og så får man lige er sikker på, at teltet sidder helt rigtigt på campingvognen, så måler man lige herinde ved siden herinde ved vognen, hvor man lige finder det bagerste hjørne.
hvor vores reguleringsdrop den også sidder, jamen det er sådan set det bagerste hjørne, og der skal sådan set være fra bunden og så ned til jorden. Hvis nu teltet passer 100%, hvis det er en campingvognens teltstørrelse 9,5, og teltet er 9,5, jamen så skal der være 12 cm fra det her grå bånd her, og så ned til jorden, som afslutter teltet. Og der kan man sige her, jamen godt, så du får siden lidt skråt ned, og så ellers 12,5 cm til jorden her, så der passer det så rimeligvis. Så ved vi, at så har vi sådan set den rigtige afstand til jorden, og det skal være det samme på den anden side. Og ellers så starter vi simpelthen her med midterkrydset, som vi sætter op. Og igen, så har vi jo formonteret de to E-stænger her, så det vil sige, at vi har sådan set allerede givet tallet en lille smule vinker, inden at vi overhovedet har sat det op, og så ellers midterkrydset op igennem taget her. Det man lige skal være opmærksom på, det er heroppe i taget, der sidder det, som vi kalder en dropstop. Og der skal man lige være opmærksom på, når man fører pikken igennem taget, at man ikke får vrikket den ud. Den er monteret som standard i alle Isabella-telte, monteret fra fabrikkens side af, at den bliver sættende. Fordi hvis den nu fiser ud, jamen, så er der mulighed for, at der kommer vand ind her. Og ellers så starter vi simpelthen med at sætte midterkrydset op herinde. Og så monterer vi den midterste overlægger samtidig med, for at vi lige får styr på teltet. Og så spænder vi den midterste overlægger her, alt hvad den kan her. Lige så hårdt vi kan her til at starte med. Sådan, så har vi nemlig en god udspænding på teltet allerede. Og så arbejder vi os ud til både højre og venstre side her. Og hvor vi har midterkryds, eller hjørnekrydsen herude. Og igen her, når du lige sætter pikken op gennem taget, så vær lige en lille bitte smule forsigtig, så dropstoppen her, den ikke går ud. Lige tryk den på. Og så det, der er vigtigt herinde i teltet, når du sætter overlæggerne på, så bruger vi vores fix-on, som du sætter på herinde ved campingvognen. Det er et skruefrit beslag, som du sætter på campingvognen. Og så ellers op herinde i campingvognen, og så godt op i hjørnet. Det, der er rigtig, rigtig vigtigt med overlæggerne her, det er, at overlæggeren kommer godt op i hjørnen, så den ikke løber vandret langs syning her, men op i hjørnen, så den støtter op mod teltduen og trækker teltduen væk fra jorden, så får du den klart den bedste opspænding på teltet. Og så ellers ud her foran, hvor du lige tager bagnetkoblingen, som passer lige ind i hjørnet her, lige drejer en kvart omgang, og så spænder du bare lige sådan forholdsvis løst til at starte med, og så kan vi altid spænde det 100% her senere. Og mens vi så har teltet nede i højde her, så monterer vi udhænget, så gør det meget lettere lige at sætte det på. Og der monterer du simpelthen udhænget i kanalerne, der er herinde under udhænget. Der sætter en kanal her, som du bare kører udhængt, rører det igennem op til midten, og så den modsatte vej her ud til hjørnet. Og så har du de små rør her, som man lige sætter på her. Og så er det sådan set bare lige at sætte den på pikken her. Og op gennem taget, og så strammer du bare lige til. Og så gør vi det samme herinde i midten. Monterer udhængsrøret. Og så ellers de to stænger på her. Og på, og så strammer du sådan set bare ud. Og det, der lige er vigtigt her, det er, at man lige lader beslaget her stå åben. Så når vi begynder at spænde teltet inden for inden, så holder den ikke fast herude, men så vi kan spænde den også ordentligt. Så alle Isabella monteret med sådan nogle fodstroppe her, det er, har vi både ved midterben her, og vi har det ude ved de to hjørneben. Det er sådan set for at hjælpe med at få den rigtige afstand til jorden. Som hovedregel bruger vi altid hul i midten, det er hvis overfladen den er plan. Men hvis det nu er, at man er et sted, hvor der er lidt bakke terræn eller noget, så kan det godt være, at man skal bruge enten det yderste eller det inderste hul. Men som standard bruger man altid det midterste. Og benene her er formonteret med en lille pik her nede under. Og også med
ligesom gjort plads til fodstrømmen her, hvor der lige er et lille, den kan gå ind i. Så sætter du simpelthen bare fodstrømmen på her, og så passer den op her i, og ligesom låser fast. Og så trækker du ellers bare teltet op. Der kan man fordel lige sætte en fod på, og så skal man ikke være rej for at tage fat og spænde godt fast. For så har du sådan set også fikseret teltet, så det ikke flyver nogen steder. Nu har du den rigtige afstand til jorden herude foran os, som er de her cirka 12,5 cm fra bunden her og ned til jorden. Og så gør vi det samme med de to hjørneben også. Det midterste hul bruger vi her. Og så kan man sige, så har man solgt til teltet op at stå. Vi har jo taget fronten ud af teltet her, fordi at, for at man lige kan få den rigtige kameravinkel og se, hvad der sker herinde i teltet. Men igen lige for at illustrere herovre med overlæggerne, hvor det er vigtigt, det er at få dem op i rundingen her. Hvis du nu kører hen langs syningen her, så har du ikke noget træk i, så sidder den ikke op mod taget overhovedet. Men lige snart du får den op i rundingen her, jamen, så er den med til at trække taget op af. Og når du så begynder at sætte pløkker i hele vejen hen langs kanten, jamen, så trækker stangen her teltet op af, og pløkkerne teltet den modsatte vej. Og dermed får du en fantastisk god opspænding i taget, så du måske undgår, at der står vand i taget, og det står mere stabilt, hvis det nu skulle blæse lidt. Inden vi begynder at skal til at spænde teltet ud, så sætter vi lige frontstykkerne på her. Og som sagt, hvis det var normalt, så ville vi lade frontstykkerne sidde i, og også have dem siddende i under opstilling. Så er det simpelthen bare lige at sætte lynlåsen ned i her, og så lyner vi. Og så lyner vi ikke lige teltet helt op her til her, for nu skal vi til at have spændt teltet ud, så vi spænder det bare lige op her. Eller lyner det bare lige op her, så vi kan få spændt taget her bagefter. Og vi lyner lige gavlen op også. Fri, så skal du til at spænde taget her. Og overlæggeren, den spændte vi jo til at starte med, så den har vi sådan set givet alt, hvad den kan trække. Man kan med fordel, måske hvis man gerne lige vil, som noget af det sidste, lige give overlægger lige en ekstra lille opspænding med sådan en her. Det er en Hercules Triple, som vi har. Det er vores nye opspændingsværktøj, som er helt ny, som passer til alle vores forskellige tre stangtyper. Det vil sige både de almindelige stålstænger, carbonekstænger, som vi har her, men også vores ekstra tykke megastænger. Og det gør den simpelthen bare ved, at vi har den her, som man kan dreje, alt efter hvilken stangtype man har. Og så har du en bøjle her, som kan køre til begge sider, som gør super let at stille op. Og den, eller at stramme det op, undskyld. Den måde, man så sætter det på, du sætter det simpelthen på her. Og på Isafix-beslaget her, der er simpelthen sådan en rille, eller hvad man nu skal kalde det, hvor man simpelthen lige kan montere den her på. Og så løsner du, og så strammer du sådan set bare alt, hvad du kan. Og den her kan godt klare en lille smule mere, så vi giver den lige en tak mere. Sådan, så har den sådan til spændt super godt. Og min kollega Brian her, han gør det lige den samme side, og så tager vi ellers frontstykket her bagefter. Hvor vi på samme måde monterer Hercules'en op imod her, løsner beslaget, og så strammer vi ellers alt, hvad den kan trække. Så får du en rigtig god opspænding i teltet. Og vi kan lige give den en lille bitte smule mere her, for at vi er sikre på, at den har helt rigtigt. Og den har sådan set vist fået næsten, hvad den kunne. Og så hopper jeg lige udenfor en gang her. Og så kan vi sådan set godt lukke siderne og fronterne på teltet igen, for nu har vi sådan set spændt op, og du kan prøve at høre på taget her. Det har en rigtig god opspænding allerede, og vi har ikke engang sat pløkker i nu. Og så lukker vi fronterne og gavlene. Sådan. Og så kan man så se, at hele teltet faktisk spænder op. Fronterne bliver også spændt godt, selvom vi ikke har monteret pløkker endnu.
Og så er vi sådan set klar til at plukke teltet. Så tager vi lige fronten her og sætter herud på den plads. Men ellers så starter man ved bagerste hjørne herinde. Vi kan lige... Når man nu har givet hele teltet inden for inden, så kan man lige give udhænge en lille smule med herkulæsen her også, hvis man lige vil give den det sidste. Så kan man lige spænde her eller spænde udhænget her også lige for lige at give det det sidste. Og ellers når vi skal plukke teltet, så starter vi ind ved bagerste hjørne herinde. Vi kan lige tage det over den anden side her. Starter altid i det bagerste hjørne, hvor vi igen har reguleringsstroppen her. Nu er vi indenfor, så her sidder der sådan set allerede nogle plukker vi kan bruge. Jamen ellers så har du afstanden til jorden her, træk den godt ud til siden. Den måde man også kan se det på, det er mange der siger, jamen hvordan er det med den her, som sidder inde i teltet, den her vinge her, eller trekant, som man skal gøre for at dække, at der ikke kommer vind ind i teltet. Jamen den skal være sådan nogenlunde vandret her bagpå, så har du sådan cirka den rigtige vinkel her, hvis du har det grå bånd, som sidder her bagpå. Hvis du bliver vandret herinde, jamen så har du sådan nogenlunde den rigtige vinkel. Og så er det ellers plukkerne nede på her, og så har du plukkerne igen her. Ned her. Nå, der var en ekstra, så den skal godt tilbage den her. Og så har du plukkerne her. Og så har du igen, når du har en lynlås her, jamen så sørger for at krydse badunerne eller stropperne her, så du får aflastet lynlåsen, så ikke står og bliver træk i lynlåsen hele tiden. Og så ellers hjørnestykket godt tilbage her. Godt mod kampvognen, så kan du lige spænde det sidste med reguleringsstroppen her. Og så tager vi frontbenet herude. Så man lige trækker godt ud her, så man har en rigtig god spænding på teltet. Stroppen herud, og den er herud. Og så har du, sørg for at du får lige siden godt stram herhen af, så du kan se, at der er igen god afstand til jorden hele vejen hen, så når man skal plukke, at man får spænding i teltet hele vejen hen. Og igen, lynlåsen krydser man. Og så når du nu har det, og du har modsatte hjørne plukket også, og modsatte hjørne her, jamen så har du sådan set teltet. Så har det bare midten, du tager, og igen ned her. Og så er det sådan set bare at slå plukker i ellers hele vejen hen, og så står teltet faktisk perfekt. Så mere kompliceret er det ikke at stille Isabella-teltet op.